Saturation er noget af det vigtigste i dit mix. Hør for eksempel her forskellen på en sang uden saturation og en sang med saturation. Men hvad er saturation egentlig? For at forstå det, så skal vi lidt tilbage i tiden. Her begynder man nemlig at optage musik på dem her. Nemlig en tape recorder. Det var altså en tid, hvor der ikke var noget, der hed DAWs eller plugins. Her der fandt lydingeniører ud af, hvis man overbelastede udstyret, og altså skruede op for mere end hvad båndet kunne holde til, skabte man en slags softclipping, som compressede og distortede lyden. Og det lød faktisk ret godt. Alt efter hvad man gjorde, kunne man nu give den her lyd en helt anden karakter. Nemlig fordi at den her overbelastning, den skabte både distortion, harmoniske effekter, compression og fluttering. I dag så kalder vi lige netop den her slags for saturation for tape saturation. Og det er altså fordi at den her bliver brugt. Hen over årene så har det så udviklet sig så meget, at der i dag er rigtig mange forskellige slags saturation, hvor i de mest almindelige stadigvæk er tape